Alright, today, Saturday again. Jeg har 55. And we need to play Obby. And now we feel... Hvad siger man i land? Country. Now we speak my country, real country. And now, my two countries. We're starting with my one country. Okay, hej alle sammen. Det her. Hvis I ser mig lige nu. Hvis I ser mig i dag, ikke? Så please like og subscribe. Fordi jeg er virkelig, virkelig glad i dag. Og jeg er stadig sammen hjemme med mine fætter. Og jeg spiller random. Ligesom nu. Kan du? Bro, er den ikke engang startet? Nå jo. Okay. Undskyld. Jeg skulle lige se, om min video var startet. Okay. Jeg går herhen og ser, om den kan... jump! Let's jump. We get it free. Today, guys. Eller kom lige her alle sammen. Kom lige her, Malik. Har du en secret glitch? Hold lige, kom her. Stå stille. Stå stille. Nej, jeg skal lige starte den. Undskyld. Lad os så sætte det an. Okay, nu er det, vi taler mit andet sprog, men der kan godt gøre, så jeg ikke forstår det. Det her kalder man for tyrkisk. Sådan der, tror jeg. Merhaba. Og vi der. Jeg kommer til at trykke på de der Robux. Slå. Skal du med dig med streaming? Ja, i min privatserver. Okay. Nu er det, jeg lige hurtigt taler engelsk. Vi når ikke at spille op i mere. Men nu er det, vi laver Murder Mystery-tid. Er I klar til Murder Mystery? Jeg kan ikke høre jer. Vi er klar, man. Hej, jeg er kaptajn. Okay, vi spiller min privatserver. Skål nu for dine for helvede. Nå da, vi kommer ind i Murder Mystery. Så kan jeg se Bilal her, ikke? Bilal? Det er faktisk en virkelig god ven. Hvorfor er det, jeg gik lige ind i stedet på? Nå. Altså, prøv lige at slukke videoen og starte forfra, okay? Ja. Jeg åbner videoen igen.